Det er et lystfuldt billede, hvor der er fest og flørt, og manden i forgrunden får lov til at røre ved kvindens barm. Hundene har også en fest nede for under bordet, og hvad hedder det? Det mest groteske ved det her billede, det er ligesom den der skulptur, der sådan kaster op midt i det hele, synes jeg. Det ser ud, som om de har smadret den der stue, der ligger sådan rammer på gulvet. Meget detaljeret malet det hele. Sådan, det ligner også en total iscenesættelse på et eller andet. Det ligner nærmest sådan en kulisse, synes jeg.